Welcome back, ladies and gentlemen, to the Denmark Open finals afternoon and evening. We're going to move on to our third final, and it is the Open Youth Under-23s final. Your first player is playing in his first WDF ranking final from Germany. Please welcome Maximilian Nemecek. And Maximilian's opponent is the Vienna Open Under-23 finalist. From Denmark, please welcome Jakob Skogård. Tabt kvartfinalen. Ja, han kom jo videre fra sin pulje. Og taber til Jensen. Nej, hvad fanden? Til den lille unge englænder. Den tager Jakob så. Så er der sgu udligning. Men lige nu har vi snakket om den her overværsel. At man har ligesom den her overgangsperiode, hvor man stadigvæk hænger ud med folk på sin egen alder, før man går fra at hænge ud med folk, der er under 18 til at stå og spille imod folk, der er en 50 år måske. Det er stærkt. Godt gået. Så udlægget nu. 41 for at bryde. Maximilian får brudt udlægget og får reduceret til 3-2, hvor han er i dag. Maximilian holder udlægget. Så nu er det altså en helt lige kamp. 3-3. Ja, det ligner på deres niveau, at de er lidt nervøse for det. Der gør Jakob det. Men altså, man kan se det på deres niveau, at de nok er lidt nervøse, men det er svært at se på deres mimik. Altså. Nu kan Maximilian altså trække den ud til det helt sidste. Trække den ud i det sidste læg, hvor Jakob dog har udlægget. Ja. Og det gør han. På den sidste. For alle 9 legs. For vi at se, hvem der er mest, der er psykisk stærkest. På. Double 20. 3 bil. Kameraføring er ikke lige helt på det bedste, men han tager kampen 5-4. Vinder den på hjemmebane. Får førstepladsen. Det er de her vi ser igen i morgen i finalen måske. Angående lodtrækning selvfølgelig.